Jeg har simpelthen fået den her fantastiske melodi, og den får man simpelthen i Battle Pass. Jeg har lige fået den. Vi har klaret en masse challenges, som vi gør i den her episode. Eller den her video. Først spiller jeg lidt med sammen med Saki, og så spiller vi et par enkelte games, hvor Isco han er med. Og så bagefter spiller mig Isco noget duo. Og det der med de her challenges, det er, at jeg har ikke fået dem klaret helt, fordi at der er den her. Og hver gang man har klaret den, så står der sådan registreret i venstre side. Der kommer sådan op, den har du klaret. Men man får den ikke herinde. Fortnite, de er godt klar over det selv. De har tweetet om det, så man ikke der snart er fikset. Så jeg kan få det der banner. Jeg ved ikke, hvordan det ser ud, men jeg vil gerne have det, for det er gratis. Så jeg vil have det. Og jeg har gjort mig fortjent til det banner, så det skal jeg have. Og ved I hvad, det går rigtig godt sammen med sådan en fantastisk melodi her. Det gør koden kønne ind i itemshoppen. Husk lige en anden ting, hvis I ikke bruger, altså I behøver ikke bruge koden kønne selvfølgelig, I har lov til at bruge det, men jeg vil, hvis I vil støtte mig, så må I meget gerne. En anden ting, støt mig gerne lige ved at abonnere og like videoen her, abonnere på kanalen selvfølgelig og like videoen, hvis du synes om det du ser. Der er mange af jer, der ikke er subscribet, gør det lige, hvis I ser regelmæssigt. Det vil betyde meget. Men let's get to the video. Yep. Nå, man kan gå sammen i siden. Ja, det er derfor det er genialt jo. Åh, ja, okay, så overvejer jeg. For jeg synes nemlig ikke, den var så fancy ellers. Nej, det har heller ikke gjort ellers. Men det er fordi, det er så dumt, man kan gå rundt med den her. Så er det lidt andet end bare Konga hele tiden. Men den er hurtigere end Konga'en. Ah. Get rigged. Du sprinter fra mig. Kan du indhente mig, eller hvad? Nej, nope. Shit, der er et våben her, der er bedre end mit. Men den kan ikke skyde, når den ruller, har jeg lige fundet ud af. Eller det der som structures. Jeg fik ingenting. Det gjorde jeg heller ikke. Det er så... Jo, jeg fik 2. Jeg har ikke fået nogen. Man kan ikke party assist på den her, det er launch yourself, mate. Wow. Så, nu har jeg lavet en sådan lidt til mig selv her. Hvor er den kanon? Så får jeg masser, så får du dem også med dit party assist. Jeg skulle lige ligne det. Hvidt. Så var det bare sådan en bug. Okay, det er talt som en det der. Nu er Nana, de her, du har til at være langsomt, tror jeg. Fordi nu er vores... Næh. Jeg fik 6 her. Der fik jeg nogen der. Jeg har 6. Og jeg assister også dig, men du er ikke assister mig. Jo, what? Du har også fået nogen fra mig. Det er nok til at være langsomt. Nå. Hvidt. Jeg er på 12 nu. Eller så er det dig, jeg har assisteret, det ved jeg ikke. Jeg tror du mig. Min opdaterer nemlig ikke rigtigt. I og med, der kommer vi til at begge to prøve, så vi har nogle mats. Ja, der kommer nogle angriber sådan lidt. Kæft, det er bare en sjov challenge, det her. Ja, det er bare grineren. Det må man sige. Den er så bare god. Det var en god en, den her. Gaduk. Sådan der. Nej, jeg var der stadig en. Nej, jeg har ikke. Jeg fik den der. Så det er klaret. Ja. Sådan er det, kønne. Det er perfekt. Og der kommer en nu. Perfekt kald. Jeg har bare masser af mats. Jamen det er også det. Det er det. Det er jo perfekt kald. Der kommer en mere. Ja, jeg ramte ham lidt af 42, der er tæt på. En mere her. Jeg står der her. Edit. De ventede på, at vi var færdige, så det vidste, at vi havde mange mats. Ja, det tror jeg. Ja. Så det... Jeg fik min challenge, jeg er godt tilfreds. Jul! Du... Ja, det er selvfølgelig heldigt. Jeg kunne faktisk godt have gjort det der. Nå, der kommer man op i en måde. Ja. Han går nok... Nope, noget ikke. Han går stort nok og racer. Det gør han. Jeg får ikke lov til at vælge. Han kigger på mig med en FG. Han har en banan. Han døde. Det ser så chill ud i sin bold der. Wait, men hitter ikke han mere. What? What, det hedder det, de ændrede. Skam. Det er jo helt det første fundet ud af det, når den bold næsten er slut. Jeg har lige set så mange traps i mit liv, hvordan... Okay, den døder sådan. Han er død. Men ja, Trapstern er stadig. Jeg tænkte, at vi kan sørge.
Edit. Jeg ramte en. Det er taget. Nu kan vi stoppe den her. Ved. Jamen derovre nordøst, kan man dobbelt heavy snipe eller sådan noget? Åh. En knocked over nordøst. KS! Higex kill! Det kan vi også gøre. Han har selvfølgelig en RPG, skal vi lige huske. Jamen det er dig, det er dig der sikrer vinduet her, køl. Jeg fucker det op. Okay. Jeg skal lige ned først. Eller, yes. Eller også så pickaxe. Ja, det kan du selvfølgelig også bare gøre. En af de to ting. Og skal jeg da købe den så? Ja, selvfølgelig skal du det. Der blev ristet. Reloadet. Han har en pump. Fortsat. Han er low. Ah, okay, så low. Dang it. Jeg holder bare fokus her, så du kan skyde. Okay, redeploy, yes. En nok. Ui, skud. Yep. Den er lige for mig. Ja. Jeg bare holder fokus, sidder bare i min boks. Han er bare, man godt kommer og hjælpe. Jeg har ikke noget måde. Og han er inde i livet. Du må godt. Yep. Jeg rører ham ikke. Det er all you, Connor. Han har et løft, han død. Jeg sætter pres på opfra, men... Han er død. Hold kæft, det er teamwork. Der kommer en quad. Nå for søren. Men en mand på en quad, der lige er dobbelt headshotet med en skar. Han er inde i. Der er to. Yep. Og den anden, han rammer mig rigtig meget. Hvorfor er bananen op her, når han ikke har noget liv? Det er sgu mystisk, det her. Vent lidt. Nå, han døde i stort. Du fik ham. Okay, jeg tænkte, hvad fanden skete der? Den ene ramte 70. Og den anden er hyldet til dig. Ja, han skaldede mig. Hold da kæft. Ja, jeg læser. Ja, også, jeg har 1 HP. Er der en, der skal gøre den? Ja, 1 HP. Han har også 1 HP. Han er nok. Han er lige mig. Han er inde på min boks. Han er ikke på, jeg er nogen gange på. Fuck. Helvede, der er nok kæft der mig i. Ja. Ej, det stod lidt i vejen, det tager jeg. Det er faktisk rigtig uheldigt. 5 gamer tilbage. Nej, 6 gamer tilbage. Oj. Ej, det er simpelthen løgn. Hvor den henne? Det kunne godt lidt inden og inden, faktisk. Den er den retning her. Ja, okay. Så er det bare launch pad væk. Launch pad væk. Jeg tager chokket med mig. Det er min chok, den der. Hold kæft, en held. Men nu har jeg været, så har du vundet. Du fik skatten. Wow. Der var jeg lidt close på min skærm, men det er super. Det er selvfølgelig rigtig heldigt. Har du held i sprøjten? Ikke endnu da. Det vil være synd at sige. Åh, lo. Ja, det skal det gå. Det var det i hvert fald. Ja, yeet. Nej, jeg prøver at svære. Jeg er chok. Jeg er yeet. Hvor er mig herfra? Skal du komme op? Nej, en med 1 HP. Hvor fanden kom du? Skal det ikke en nu? Du er med spil, hvad har du gang i? Der er en bag dig også. Der er en bedre snipe, der kommer en mere, men du er ja, en ramte 110 her. Ja. Han døde. What? Nå, no, okay. Det er så interessant, den sådan der. Men der går noget ekstremt lange ben, når man er det der. Ja. Og der sidder en til oven på mig. De ja, helt højt var der. De dræber mig nu. Høj, det er squat, det skal dræbe. Der er en af dem der. Okay, den der, den er... I døde, ja. Der er en lige mere. Der er en mere. Han sidder og sløber. Ja, ja det er de bedste. Han er intet hukker om der. Han er ja. Den, for en tag så dårlig. Hopper. Ellers muligheden. Ja, jeg satte på en ramme. Godt gjort, mate. Og oh, den der. Arsbjørn.
har ikke noget våben, prøv ikke. Kom her. Øj, de er to herinde. Okay. Kom her. Ikke dø. De er enemies. Nå. What the fuck sker der her? Kom, Ings. En mere. Han er ovenpå. Han har en god pump. Ush, han er en guld pump. Så godt, han ikke rammer mig i hovedet. Det ligger der stadigvæk, det er lige over. Perfekt. Og zonen er med. Ej, alt det er godt, Isko. Alt det er bare godt. Græsset er grønt og det hele. Og jeg blev skudt på. For helvede, Isko. Op for derop. Og jeg blev finishet. Nej. Oh, det var altid ikke godt alligevel. Nej, det fik jeg lige jinxet. Jeg skal lige først i venstre, så må du lige være. Det her var langsom, ham der. Okay. Jeg skattekort. Hvorfor har jeg 6 kills i junk? Hvorfor åbner det? I junk. Hvorfor har jeg 6 kills i junk? What the? Okay. Hopper han lige op igen? Ja, det gør han. Hvor meget synes han, det hoppet op igen? Det synes jeg også. Så... Det var 1 ud af 3. Det var 2 ud af 3. Det... ja. Det er også lidt spændende, når de gør det, faktisk. Ja, det... ja. Oho. Blank marker. Prøv at se, at det er fint. Nej, det er ikke. Fand på den af. Hvor er det? Åh, langt ned. Jeg har lige brugt den her. Jeg ved ikke, hvordan jeg er i live. Og indlagt. Ja, ja. Sådan, det jeg kunne. Ja. Hvad blev ham der? Det ved jeg han ikke. Han døde. Han døde, det var det han gjorde. Vi er ligesom jeg ved ikke om han har fundet ud af, at vi ligesom Jeg tog dig alene mod de andre. Ja, det er også det. Det var han sgu ligeglad med. Så jeg hørte en inde i bogen. De to. En er bare nok. Jeg er klar til, at vi begge to lige får en legendary pump og en legendary scar. Ish. Men det bliver silence version, for den skal jeg bruge. Okay. Man behøver ikke engang at finde den. Nope. Men det er jo bare, de spawn lidt tilfældige steder. Det er godt call. Ikke for noget ved, men call lidt. Ja, det er ikke så dårligt. Ham er ikke så rar, ham her. En ramt. En grønne, han er ramt. Der er en over mig. To herude. Ja. Jeg tror, der er to hold. Ah, jo, det kan godt være. Halla, jeg skal bruge det kill med den her. Okay. Jeg bruger killet med den her, men jeg kan ikke have det. Han er laseret, han er ikke mere skjold. Han er død. Han er en enkelt vold. Hvordan fanden skader de? Hør derfra. Jeg vælger lige med først. En død. En mere. Der står en bag det der tredje år. Åh, ja. For satan. Oh, han har en ven i den også, jeg ikke kan se. En død.
Hvorfor er det den der vej rundt om bjerget? Det ved jeg ikke. Det har jeg bare lige lyst til. Jeg tror bare lige den lange vej. Ja, mere motion til benene. Jamen det er bedre. Lige siden af mig. Oj. Tak for ekskud. Han er død. Han har ikke mod liv. Okay. Ej, der er en, der skyder efter mig. Ja, egentlig. Du ikke bliver snakket ved det spil her, hva'? Ja. Vil du have noget af det, jeg havde, eller hva'? Jeg ved ikke, hvor han er. Nej, der kommer en bagfra. En heavy sniper. Han brænder af. Han er længere oppe. Jeg tror ikke, du er sniper, men det skulle være. Det er ikke i dag, for det. Han er død, ham med os. Han havde ikke meget liv. Nord for os. Lige på os. Nord? Ja, lige sådan af. Åh, for satan, ja, der er. Så mistede jeg så lige alt det shot, jeg havde fået. Han ramte et 80 skjold. Hvad skal der ske, hvor han skal bygge så meget? Det var falsk. Han er low, eller han er mistet nogle halv. Det blev godt sniper. Han er nice. Død. Vi skal også rykke os, det skal han også. Pas på, I skal... Han er lige der. Au. Han er simpelthen nugget. Nice. Og da kæft, vi er gode, Isco. Wow! En nød. Bagfra, oh fuck. Kød nu, nej! Ja. Jeg er good til lige for nu, tror jeg. Jeg kan match. Det er nok ikke. Han er hvid. Han er død. Okay, du har også fået nok med ham. Jeg fik kun ballonger. Det var sådan noget. Er han indenfor? Ja, det er. Nej, han er udenfor. Han er hvid. Han er nok. Kan du lige give mig bedre shotgun? Er det meget for langt? Ej, det er det min. Jo, jeg fik. Se, man skal bare spørge pænt, Disco. Hvad fik du? En lilla pump. Han tager lidt forhold med foran. Han er oven på mig. Hvad helvede? Han finisher mig. Jeg spørger større sammen med. Så det... Selvfølgelig nok. Jamen, så kom der. Hvorfor? Ramte mig med. Nej, han ramte mig missede du lige ham der, så ramte du hans mate, der lå nede ved siden af? Nå, no, det var meningen, altså, jeg ville ramme ham første. Okay. Jeg er bare sikker på, at hvis jeg døde, så ham der er med sig med. Og jeg har en plan til, at måske jeg lige kan komme ind i liv, I don't know. Kønne har en plan, han er skide genial. Fuck. Yeet. Nej. Ah. Oh my god. Ja. Ah, det er selvfølgelig uheldigt, at det... Det er rigtig unlucky, det der, Isco. Det... Ah. Ah. Det var ikke så godt. Er skattekort. Wow. Okay, han er på mig. Han er simpelthen ret uden sniper, men jeg... Åh, jeg dør. Fy sniper, min sniper. Han har 0 shield. Jeg ser, om det er lidt sat. Han tager joggen. Okay. Hvorhen? Derovre. Nede af den. Han står lige der og tager joggen. Han har... Hvad måtte han få? Hvad måtte han få? Ja. Ja,
Så skal du bare lige have et sniper kill. Det skal jeg. Hvor fanden det er? Fik du lige noget skub der? Hey. Skulle lige hjælpe dig. Det er nødt til. Det er dejligt. Okay, fuck. Hold da kæft, det var laser. Nå. Det var vist mit sidste spil. Det er helt i orden. Mange tak for at hjælpe mig. Det var sådan lidt. Prøv lige først ham der. Først ham. Han er død.